Det vigtigste, jeg tager med mig fra debatten i dag som ny integrationsordfører, det er, at der ligger en del forskning, som jeg vil dykke ned i for at blive klogere på området. Det vigtigste, jeg tager med fra debatten i dag her på Folkemødet, det er, at de begreber, som mange af forskerne synes er problematiske i integrationsdebatten, også kan anses for problematiske blandt politikerne. Super. Godt.